jeg har lige haft en guldtanke mere. Ja. Det kommer sådan noget fri. Ud med! Ja. Laura, vi laver på tysk. Og det er din. Vi laver på tysk. Nej. God aften, og rigtig hjertelig velkommen til en sene nyhedsteam. Dine værter er Gunhild. og Gert. I aften skal vi snakke om landbrug, og vi har derfor besøg af 2 landbrugseksperter. Her til venstre har vi Lars Erik. Lars Erik, han driver til hverdag en konventionel gård i Hesselær. Og til højre har vi Hans Christian. Hans Christian, han driver til hverdag en gård i Sønderjylland, og hans gård er økologisk. Også velkommen til jer. Hvad sker? Ja, som mange af jer måske ved, så bliver hanekyllingerne på de konventionelle gårde gasset og slået ihjel. Men hvad I måske ikke vidste, det var, at det er præcis samme, der faktisk sker på de økologiske gårde. Hvad har du at sige til det, Hans Christian? Ja, det er jo sådan, at vi også skal så have hankyllinger dernede, hvor jeg kommer fra. Jeg ved ikke med andre økologiske landbrug, men det tror jeg også, det gør. Fordi at man vil ikke kunne få det til at løbe rundt. Så skal vi i hvert fald... Nej, det kan man ikke. Så, ja. Det er Hvad simpelthen... med Lars Erik, hvad siger du til hankyllingerne? Jamen, jeg er fuldstændig enig. Det går hurtigt, og de dør. Og det er jo sådan, det er jo det, der skal ske. Der er simpelthen ikke anden mulighed for, at hanekyllingen kan overleve. Jo, det... Nej, det er der ikke. De er nytteløse, i hvert fald på min bundegård, og jeg kan ikke bruge dem til noget. Så I mener simpelthen, at gassen ikke er den mest humane måde at få dem ihjel på? Ja. Er der virkelig ikke noget, der er lidt mindre brutalt? Altså, jeg vil i hvert fald sige, at det er helt sikkert den nemmeste måde at få det ordnet på. Så det hele handler bare om penge for dig? Det er simpelthen rent økonomisk for dem. Ja, Det er for rent det meste. forretning. Du tænker slet ikke på dyrenes velfærd, eller hvad? Jo da, det gør jeg, men der er jo også det, at vi skal jo alle sammen tjene vores penge. Og så derfor det bliver jeg nødt til at tænke på den måde, som jeg gør. Og det er simpelthen, at pengene kommer i første række. Ja. Du er enig i det? Ja, men altså, pengene kommer i min verden på en måde, de ligger ens med dyrevelfærden. Fordi at, hvis det var mig, så pengene, de betyder meget for mig, fordi det gør, at jeg kan drive mit økologiske landbrug, og ja, men at pengene, de gør jo også, at nogle gange, så vælger man det noget fra, fordi at man ikke kan få det til at løbe rundt. Og det er simpelthen et problem med mine hankyllinger. Jeg får minus, hvis det er, jeg lader dem overleve, og hvis det er, jeg så venter et halvt år med at slagte dem, så har de simpelthen spist for meget foder per kilo kroner til, at det kan udbytte sig i den anden ende med kødet. Så det er derfor, jeg dræber dem fra de helt små. Så dyrevelfærd, det er for dig det vigtigste? Ja. Hvorfor vælger I så at slå 63% af jeres jersey-tyrkalve ihjel? Jamen, det er jo fordi, at vi har jersikøer, og Lars Erik, han har kødkvæg. Og forskellen på kødkvæg og jersikøer er, at kødkvæg er slagteklar, når de er 9 måneder, og med jersikøer, som er en smule mindre, er først slagteklar, når det er, at de er 15 måneder. Og det vil faktisk sige, at Lars Erik, som driver et konventionelt landbrug, dræber 78% af tyrekalvene, hvor jeg faktisk dræber 63 oven i købet, at skal jeg vente meget længere for, at der kommer kød ud af mine. Så hvad har du at sige til det? Ja, til min verden, der er 63 og 78 jo ikke de store forskelle. Vi er enige om, at vi dræber mange kørende, fordi det er sådan, det skal være. Vi kan ikke tjene penge på andre måder end det. Så her er penge også det vigtigste? Ja, som udgangspunkt. Okay. Hvordan synes I så, at grisenes forhold skal være i et landbrug? Ja, jeg synes jo grisene, de har 3 naturinstinkter. De vil gerne rode i noget med næsen, gerne få nogle regnorm op og spise dem, og de skal have lov at leve et frit liv.
Og de har også et sted, hvor det er, de er jo faktisk et rent dyr. De har et sted, hvor det er, de leger og snuser rundt, og de har et sted, hvor det er, de skider og pisser. Og de har også et sted, hvor de sover. Så det er jo sådan set en rent dyr. I forhold til, hvis det er, du har koen, så den simpelthen, den skider og spiser og sover samme sted. Så det du mener, det er, at du synes, grisene de skal have plads til og deres naturlige instinkter. Ja, det synes jeg. Hvad har du at sige til det, Lars? Ja, jeg vil jo sige, at de skal have lidt plads, men de skal jo ikke have for meget, fordi at, så gør det jo også, at vi kan have så mange gris på gården. Og jo flere gris vi kan have, jo mere eksport har vi jo, og det er jo det, vi godt kan lide her i Danmark. Ja. Hvad, Hans Christian. Vil du mene, at jorden det var et bedre sted, hvis alle landbrug de var økologiske? Ja, det vil jeg. vil du det? Ja, det synes jeg. Men altså, hvis alt landbrug det var økologisk i verden, så ville der ikke være nok mad til alle, til hele befolkningen. Hvis det var økologisk, så var der kun mad til 4 milliarder mennesker, og vi er 7 milliarder mennesker i verden. Så det er jo lidt et problem. Hvordan synes du, det kan løses? Man må finde en mellemting mellem konventionelt landbrug og økologisk. Man må simpelthen finde et sted, hvor det er, at de har et lille areal, hvor det er, de kan gå på, og hvor det er, de kommer ind i boksene og producerer den mælk og det kød, som det er, der kan komme frem. Altså, de skal have et godt liv. De skal have lidt mere plads end det konventionelle, og måske lidt mindre frihed end det økologiske. Jeg ved godt, jeg er meget stor tilhænger af det økologiske, men hvis det simpelthen ikke kan være anderledes, så er vi nødt til at drive det sådan. Okay, så du siger faktisk lidt dig selv imod på en måde nu? Ja, men det er jo fordi, jeg er jo økolog helt ind i hjertet. Og det gør faktisk også lidt ondt at sige det her, men det er vejen frem. Det er at finde en lighed med det sunde og det konventionelle. Okay, men Hans Christian, nu i det økologiske landbrug, der bruger du så heller ikke sprøjtemidler. Ja. Det betyder jo så, at de planter, de ikke bliver så store, vokser ikke lige så meget. Det vil også sige, at de simpelthen ikke optager lige så meget CO2. Nej, Så det er gør det i virkeligheden dårligt for klimaet, at Nej, det er det slet ikke. Fordi at alle de sprøjtemidler, en konventionel landmand, han smider ud i jorden, det er forfærdeligt. Altså, man vil ikke kunne have det. Altså, selv vi har en Stokkebæk her i Hesselær. Jeg ved, den har jeg i hvert fald læst om i Amtsavisen nede her fra Sønderjylland. Men at den simpelthen, der var kommet kunstgødning ned i jorden. Kan du forklare, hvorfor sådan noget sker? Ja, men det var jo faktisk, han var min nabo jo. Men det var jo ikke fordi han sprøjtede, det var fordi der skete et uheld. At det simpelthen væltede at komme ned i åen, men ikke fordi han sprøjtede for mig. Ja, nu har jeg jo så hørt en anden side af sagen. Ja, men det passer ikke nu. Men ville problemet ikke være løst, hvis han slet ikke brugte det der kunstgødning? Jo, men så ville problemet være der igen, at vi vil simpelthen ikke have nok afgrøder og ressourcer til at mætte hele befolkningen. Fordi vi bliver kun flere og flere mennesker. Og hvis vi så simpelthen ikke må til at bruge sprøjtemidler mere, så bliver der ikke nok mad til os. Jo. Det er helt forkert. Man skal bare bruge de rigtige sprøjtemidler. Man skal ikke bruge alle de forfærdelige. Man skal bruge gødningen. Så Lars, Hans Christian, du er virkelig slet ikke økologisk, hvis du alligevel bruger sprøjtemidler. Nej, jeg bruger ikke sprøjtemidler. Jeg siger, man skal bruge de rigtige sprøjtemidler. De er sunde. Og hvad er de sunde sprøjtemidler? Ja, det er jo ikke Danish Agro. Det er jo noget helt andet. Men simpelthen ikke sådan noget som, hvad kalder du det, KPG? Ja, KPK kalder jeg det. Det er nogle små vildpiller, vi har, og de virker perfekt. Og nu vil jeg jo så også sige, at reglerne er blevet strammet ind, så det er jo ikke ret meget, vi bruger mere. Ja, nu. Ej, du driller. Ja, det er jo forkert, det her, du lige siger der. Fordi at, hvor gør du så af alt det komøg og lort? Det er jo lige nemlig det, du kan. Du kan gylde det ude på marken. Du kan simpelthen få det til at vokse, så det bliver nogle fine planter, der optager fint med CO2. Måske bliver det en lille smule større, men i alt, så er det økologiske bedre.
Ja, det kan jeg jo godt se, men når jeg har så mange hektar, så kan jeg jo ikke få det ud over det hele af min lort. Så derfor er jeg nødt til at bruge min KPK. Jeg tror simpelthen ikke, at virksomheden vil kunne løbe rundt rent økonomisk. Hvis du Det kan den ikke. Jeg har 45 hektar, og jeg låner faktisk, eller jeg sælger faktisk skylde. Så det er fuldstændig fis i en rundløb, det du siger. Jeg der. tror, Men jeg er jo også oppe i den store gård. Nu tager vi det rundt derfra. Jeg har altså 154 hektar. Det er en stor gård, det kan du ikke kalde det lille pestvare derovre. Nej, Så- det er altså. Nej, hey, nu vil jeg også godt lige sige noget. Tak her. fordi I så med derude. Det er ikke i orden, det her. Det tager vi senere. Nej, hey! Nu er det kraft! Det er der! Ah! Tak for i dag, og vi håber, I så med næste gang. Det er så godt. Vi er Skal vi færdige. se den?